In 2017, Metropolitan University College's Practice and Innovation House in Copenhagen's Science City will open its doors to students on campus, offering test and simulator facilities focused on healthcare. Simulator-based learning, giving students hands-on experience throughout their education, giving society more capable and well-educated nurses and social workers. For Metropol betyder det, at vi ligger lige her midt i hjertet af København og i hjertet af Copenhagen Science City. Det betyder, at vi er der, hvor det sker. Så er Nørrebro jo også et rigtig spændende kvarter, som er meget farverigt på alle mulige måder. Og det gør også, at det er en spændende bydel at bevæge sig rundt i. Jeg kan se rigtig mange synergier i forhold til at være en del af Copenhagen Science City. Københavns Universitet, som ligger lige rundt om hjørnet, som bedriver jo rigtig meget forskning. Den forskning vil vi jo også gerne være en del af, og er allerede en del af det. Det gælder også i forhold til Rigshospitalet, som jo er praksis, men hvor vores studerende jo kommer ud med det nysgerrige blik, med den undren, og kan være med til at se nogle muligheder for udvikling. Det tætte samarbejde i Copenhagen Science City betyder jo, at vi i høj grad kan få opbygget netværk, både nationalt og internationalt. Der kan foregå en masse videndeling imellem os. Noget af det, jeg forventer mig, det er jo selvfølgelig, at det skaber rigtig meget synlighed for Metropol. Og det er den ene del af den. Den anden del, som er mindst lige så vigtig, det er jo, at det at være en del af noget større, er med til at understøtte det, vi arbejder med. Og noget af det, vi arbejder rigtig meget med her på Metropol, det er vores praksis- og innovationshus, som er støttet af Industriens Fond, hvor vi skal arbejde med simulation og det at øve og træne, så de studerende har prøvet nogle ting af, inden de kommer ud i virkeligheden og skal prøve det af. Copenhagen Science City is a place where the business community and research institutions can interact and share knowledge openly, a breeding ground for innovative solutions and a driving force for growth, employment and quality of life in both the city and the greater Copenhagen region.